Ja. Så jeg skal skære langs med kranspulsåren. Nej, du skal skære den her vej op. Den her vej. Yes. Så du skal få det grammer nogle af de der kammer, eller de der klapper. Jeg skal også skære heroppe af. Yes. Hvad var det, du ville have? Og prøv lige at vente lidt. Fordi ellers så rammer du de der. Vi skal her. Lige så huller der. Så kan I følge det. Se, Pas på, du rammer de der så kan I følge dem. klapper. Ja. Prøv at se, så små det bliver de der luftrør til sidst. Ikke? Ikke så langt ind. Hvordan de kommer ud til. Så kan I prøve at skære et lille Skal jeg stykke. skære det sidste op? Ja, Skære en klump ud. Og så prøv at se, om I kan se sådan nogle små læretingester hernede faktisk. Men det der, det er jo ene yderligere forgreninger af luftrøret. Den forgrener sig jo yderligere ud. En bitte små, ligesom I forestiller jer en gren. Stor gren, der bliver til mindre og mindre og mindre grene med kviste på til sidst. Sådan er luftrøret jo også. Nu må vi have til dem. Og så til sidst, er I kommet til at læse om, hvad der sker ude for enden af luftrøret, der hvor den egentlig smutter? Nej, der sidder der sådan nogle små blærer, Her er der eller min klap. alveoler, der sidder sådan, nu tegner det her. Herinde. Og det er derude, at blodet afleverer affaldsstoffer og henter ilt igen. Altså til blodet. Så det gør den herude, eller hvad? Der. Det gør den Ja, helt hjerteklappen. ude, der hvor den bliver allertyndest. Det er lige her. Stopper. Der sidder de der små balloner eller blærer. Det er jo så herude. Eller er det for enden af hver kvist? Det er inden for Og det her, det er så lille kvist. og højre hjertekammer herinde. Så det er alle de der blærer der, det er dem, du egentlig puster op, når du puster ned i lungen. Og det herinde, det er venstre hjertekammer. Dem har vi jo rigtig mange. Skal vi prøve at få noget luft til den? Det kan du ikke, når vi Og det er kun der, Nå, nej,